Jeg vil vise en frokost, hvor jeg bruger salat som bund i stedet for brød. Jeg har valgt to forskellige slags salater. Det her, det er en hjertesalat. Hjertesalatet er meget mild i smagen, sådan lidt nøddeagtig. Den bliver lidt mere bitter, jo længere man kommer ud mod spidsen. Så jeg skærer lige spidsen af herude og bruger bladene. Og så har vi spidskålet her, hvor jeg har skåret enden af. Og så frigør jeg et blad forsigtigt, så det ikke går i stykker. Så vi har et helt blad her. Jeg vil bruge lidt forskelligt fyld i de her salatblade. Jeg har lidt hytteost, som er en meget proteinrig fødevare. Jeg har nogle tomater og rødløg, altså noget grøntsager. Jeg har nogle forskellige købepestoer her, og det er nogle gode fedtstoffer. Jeg har lidt fed smørost, også en god fedtstofkilde. Græskarkerner, fedtstofkilde, og så har jeg lidt pålæg herover, en ganske almindelig hamburg, som er en god proteinkilde. Herover har jeg en rest fra en aftensmad. Det er nogle søde kartofler, der er bagt i ovnen med nogle løg. Jeg starter med det her fine spidskålsblad. For at give det lidt smag, så kommer jeg en lille spiseskefuld smørost på bunden her. Og så kan man komme forskellige proteiner i. Et eksempel kunne være et kyllingebryst, der lige er skåret i strimler, som man kommer i. Men den har jeg faktisk tænkt mig skulle være vegetarisk. Derfor tager jeg nogle søde kartofler og lægger ned i. Sådan. Kommer lige lidt løg i også. Og for at give det lidt sprødhed, så kommer nogle græskarkerner i. Bare lige et drys af græskarkerner. Så er den faktisk færdig og klar. Man kan lige sådan tage ved den, og så kan man spise den. Eller man kan spise den med kniv og gaffel. Så tager vi hjertesalaten. Fjerner lige enden her. Så vælger jeg de største blade, og der lægger jeg et par blade oven i hinanden her. Nu skal de bare fyldes med nogle proteiner. Så jeg tager et stykke hamburg ned i hver, som bund her. Og så fylder jeg lige på med lidt hytteost. Således. Man kan sagtens lige lægge lidt ekstra grønt i. Og slutter af med en lækker pesto. Man kan sagtens bruge en hjemmelavet. Den er købt færdig. Og for at give de to udgaver her forskellige smag, så vælger jeg den rød pesto i den ene og en grøn pesto i den anden. For syns skyld kan man lige komme lidt pynt på toppen her. Og man kan krydre med salt og peber efter behov. Så det her, det er et rigtig fint frokostmåltid, der følger Sens Tallerken-modellen, men hvor man sparer brødet væk. Der er 1-2 håndfuld grønt. Der er faktisk 2 håndfuld grønt i den her. Der er 1 håndfuld protein. Det er hytteosten. Det er pålægget, altså hamburg. Og så er der 3 spiseskefuld fedtstof i form af pesto, smørost og græskarkerner. Når man sparer brødet væk, det vil sige håndfuld 4, så gør det ikke noget, at man spiser lidt mere fedt eller lidt mere protein, og at man får 2 håndfuld grønt. Det gælder om at få en rigtig god sammensætning i sit måltid. Det betyder en god sammensætning af kulhydrater, proteiner og fedt. Og det er det, man får, når man følger Sens Tallerken-modellen. Og det uden, at man overhovedet behøver at tænke på kalorietælling eller at man behøver at veje sin mad. Det eneste, man gør, det er at skal kende sin kost gennem Sens bogen, og at man bruger sine hænder og en spiseske som målestok.